Jeg kan godt mærke, at usikkerheden den fylder ikke så meget mere i mit hoved. Altså det er nok noget mere, som folk omkring mig tænker på, tror jeg. At de tænker sådan, hvad skal der dog blive af ham? Altså, og det er jo meget sødt, at de bekymrer sig. Men jeg er så sikker i det, jeg vil, så er det jo sådan set lige meget, at de ikke tror på det. Et af mine mål, som måske lidt ubevidst, er, at jeg vil fandme vise dem, at de har eddermame taget fejl. Så det kan jo godt give sådan en eller anden vilje. På en eller anden måde også, tror jeg. Lidt ubevidst. Jeg synes, det er svært at forholde sig til, at folk stadigvæk, eller folk, der står mig nær, stadigvæk spørger, om jeg skal stille op i X-Factor og sådan. Ja, jo. We did our thing and we did our job. Yeah. Did it good. Yeah. And we was told there would be 6 sleeping places for us. Now you give us a floor. It's A not cold, our problem that cold there fucking were floor more to people sleep in on. the town. You could let us sleep on the street. Do the same. Same as sleeping. We're not gonna do this. I think we're just gonna head on. Ja, vi kan videre til næste sted. Det kan vi ikke uden en GPS. Nu står vi her klokken den er lort om natten, og vi har leveret vores. Vi har spillet en pissefed koncert, og så står vi her og har ikke noget at sove. Altså. Det er bare så små ting, der skal til, og ligesom vise, at vi er velkomne. Altså vi leverer vores, så må de fandme også levere deres del af aftalen, og det er fandme det mindste, man kan bede om. Jeg har prøvet i lange perioder, hvor jeg ikke har skrevet musik, og hvor jeg ikke har fået lov at ligesom udtrykke mig musikalsk, og det har været nogle frygtelige perioder, altså hvor jeg virkelig kan mærke det, at der er et eller andet, der bare hober sig op, der ligesom bare skal ud. Så det er sådan helt fysisk og psykisk ting for mig at få lov til at udtrykke mig. Så det er jo en del af mig. Det betyder selvfølgelig alt.
Men samtidig så vil jeg også sige, at når der så sker noget godt for bandet, og at nogle af de ting, jeg gerne vil, bliver til at lykkes, så er det jo så også bare det større en glædesfølelse for mig, at jeg virkelig har udrettet et eller andet selv. Fuldstændig selv. Så folk kan jo spørge nok så mange gange, hvorfor vælge noget, der er så usikkert. Jamen det er jo så fordi, at jeg ved, at det er det her, jeg vil. Og det er det eneste, der gør mig lykkelig. Altså, jeg kunne sagtens tage en eller anden uddannelse eller et eller andet. Det vil jeg sikkert også godt kunne blive god til. Men jeg vil altid have den tanke om, at jeg lod være med at gøre det, jeg allerhelst vil. Right.